Hej Sebastian, velkommen til kasernen. Lige nu så står vi uden for foyeren og storsal, kasernecaféen, hvor all the magic happens. Vi går ind. Og her dufter den sådan en helt god bake-off lige nu. Det er lækkert her. Det er virkelig lækkert her. Altså, de kan godt lide detaljerne. Jeg kan godt lide at være lidt artsy omkring det hele måske. Så sådan helt kort, det er, at I har noget teori, og så får I lov til at prøve at udøve det praktisk. Fuldstændig. Og så feedback. Ja. Vurdering. Lige præcis. Fedt. Det var meget akademiseret af det, I laver. Men ja, det er det. Det er da også akademisk, det I laver. Ja, og 100% det er det. Altså, det skal vi. Det er meget. Jeg tør ikke røve noget. Ærligt. Jeg har bare lyst til at lave skyld på nu. Ja. Ja. Okay. Sådan der. Og så lige præcis. Okay. Godt nok. Og det vi altid bruger de her skærme til, så kan man lege rigtig meget med sådan, hvor tæt og langt væk man er på. Lige præcis. Og så spiser den fingeren. Jo. Nu ved man, hvordan jeg tænker. Og så er hun allerede for vigtig til at kunne lave skyggespil. Hej, så det. Ja. Okay. Det er godt. Vi ses, så det. Hvor det er sjovt. Ja. Nice. Ja. Så er du da helt klar til. Mm. Ja. Du skal bare have lidt grundmake op på, så er du helt klar. Den revy, jeg lavede. Nice. Ja. Var du god? Ja. Jeg har lidt bladret. Det der gør, den har ikke ligget der sådan tilfældigt. Den var her i går lige og plantet den og sådan, hvor sagde jeg. Ej, og der ligger også to programmer. Nej, en til bare kameramanden. Skal du lige se, der, hvor jeg er? Er det sangen selv lavet? Det kan jeg godt se, der. Ja, det er det. Det er meget, meget skyggefuldt, føler jeg. Er det meningen? Ja, det var meningen. Det var hyggeligt. Ja. Det er kunst, hold nu. Ja, det er jo kunst, skal også godt være hyggeligt. Ja. Alt teknik, man kunne drømme om. Hold nu op. Altså generelt har det her sted på AU dramaturgi, og sådan, hvad hedder det, kasernen har sindssygt meget teknik. Du skal ikke hive en af det. Jeg rører ikke noget af det. Jeg rører noget af det, men jeg har piller ikke noget af det. Altså, men der er også mange knapper op. Det er lidt fristende det hele. For det første hjælp, siger jeg kassen. Det var lige sådan lidt hjemmeligt. Ej! Den er spændende, den er gul den her. Den har vi ikke her, hvor vi er fra. Nice. Kan du fortælle mig, hvad det skal bruge til? Det kan du også godt selv. Det er alle, du kan finde ud af det her. Ja. Men det er bare nice nok. Hvad er det? Det er et digitalt termometer, så kan man lige... Jeg tror man nok, man tager den i munden eller i øret. Okay. Men ikke i numsen. Selvom det er mest præcist i numsen, faktisk. Noget, vi lige har lavet til undervisning. Ja. Nej, du skal ikke tage den. Jeg skal ikke tage den. Okay, men du kan tage den, hvis du bliver god nok til det. Okay. Det er, at der er en disciplin, der hedder pindkast. Og det er en meget sådan, speciel måde, man skal gøre det på. Ja. Så jeg skal sådan, altså nærmest ja, gør kaste sådan over til dig, men ikke sådan en Nej, efter. Okay, er du klar? Mm. Gribe. Ja, og så kast. Se der, Sebastian. Igen. Det er faktisk værende, synes jeg. Ja, det er nemlig. Ja. Det og det, når man er rigtig god, så render man rundt i en sal med flere pinder bare sådan. Og fordi det er en ting at kaste, men det er sådan, man skal kaste den sådan. Det er nemlig det, man skal kaste lige på. Ja, lige præcis. Det er kropskontrol, og så er det, hvad hedder det, fokus. Jeg tror, jeg kunne gøre det her i nok omkring den tid, vi gjorde det, uden at miste fokus. Det her, det har vi lavet en øvelse, hvor vi har gjort det her i 45 minutter. Puh, ja. Nå, puh, det var det. Men du har ikke danset æble for mig endnu. Nej, det kommer en anden dag. Ja. Altså nu bevæger vi os lidt mere ned i de naturvidenskabelige fakulteter. Der sker en masse forskning her. Det er lidt sygt, vi bare sådan ligger i mange samme bygninger, hvor der sidder nogle af Danmarks største forskere inden for nogle meget små niche ting. Altså har I mange auditorier her, fordi altså på kasernen, som jeg også viste, der er det jo bare klasselokaler. Vi har ja. Altså sidder I så bare en milliard mennesker, ej, og sådan kigger ned 200. på en forelæser, som ikke kender nogens navne? Ja. Altså årsagen til, at vi har auditorieforelæsninger, det er jo fordi, at de mennesker, som underviser os, de er fucking dygtige. Ja. De er sådan, altså de er top guy, altså main man, ikke? Ja. Så de kan jo ikke have os på klasselokale på plan. Men det er jo også noget med, at I har et stort studie på en eller anden måde. Ja, og det er også nok også en pointe. Ja, her er der ikke nogen alarmer, der bipper. Her åbner dørene bare. Ja, velkommen jer. Til store Anna.
et auditorium, der har en lugt af blod, sved og tårer. Fordi at det er, hvad man oplever 9 ud af 10 gange, når man er herinde. Altså, jeg har jo selv haft auditorieundervisning henne i Nobelparken. Mm. Og det har også været noget cirka sådan den samme størrelse her. Men altså, de var jo så anderledes end det, vi plejer. Hvis man er lidt som mig, så er det meget sådan noget, at man skal have så mange stimuli som muligt. Mm. Altså, jeg skal have den, hvor jeg sidder det på en tavle, og jeg forklarer mig det. Mm. Jeg skal sidde og læse det. Jeg skal også sidde og snakke om det. Jeg skal sætte opgaver omkring det. Så jo flere steder, jeg får det indfra, jo mere sætter det fast. Ja. Og det er lidt vigtigt, at det sidder fast. Ellers kan man ikke bruge det så meget. Jeg tror også, medicin er sådan, det er meget ekstremt. Det er sådan, okay, hvad er det mindst personlige, vi kan være? For det er et stort studie, og der er altså, store lokaler og sådan noget der. Ja. Og sådan noget dramaturgi, som måske er lidt mere sådan, okay, lad os have noget dialog. Lad os sidde og snakke og få nogle fede idéer og bruge bim, bada bum. Det er der ikke så meget her. Endnu i hvert fald. Det kommer måske senere, når vi skal jo på sygehuset. Og være lidt mere hands-on. Så der er ikke så meget gruppearbejde, eller hvad? Jo, i studiegruppen er der jo så. Det er meget sådan, så mødes vi efter det her, så vil vi opgave. Og så kommer vi til et holdteam, hvor vi så får ligesom, fremlagt opgaverne på klassen. Ja. Men I har også undervisning på klassen. Ja. Sygt nok. Vi kigger bare lidt. Min veninde, hun er studievejleder. Jeg kan se, at hun er inde og holde oplæg. Det er så sådan klassisk undervisningslokale herovre på kasernen. Ja. Lige det her lokale har jeg tværfagligt forløb lige nu. Og vi har noget, der hedder necroart. Det lyder sådan lidt ulovligt også, gør det? Nej, det er sådan noget med, hvordan man portrætterer, hold op, hvordan man sådan portrætterer sådan død i kunst. Det er faktisk ret spændende. Okay. Altså, hvordan er det her anderledes fra der, hvor du har undervisning? Ligner det samme? Klaveret er anderledes i hvert fald. Og så er det også, jeg synes, det er lidt større lokalerne her. Det er meget stort. Man kan det godt være lidt smart over os. Nå, jamen, vi ses lige her. AU Library. Endnu en af dem. Det tror jeg. Vi har jo nogle sådan dedikerede hylder, hvor vores forelæsere de sætter bøger frem, som de anbefaler, at vi læser. For eksempel her, så har vi et fag, der hedder Teaterhistorie 2, og så er det så alle de bøger, der bliver lagt frem, som de synes, vi skal læse. Så det er for eksempel, ja, hvad er der gode ting her? Ja, Odin Teateret har vi haft en del om. Artaud. Og hans teater, jeg kan se, de er i gang med noget postmodernistisk her. Peter Brook, Strindberg er der også noget af her. Teateret i krig, teaterkritik. Ej, det er faktisk virkelig spændende, det de gør mig at læse. Frøken Julie læser vi også på vores andet. Hvis jeg lige må sådan sige noget, så synes jeg, det er ret sejt, at de skriver i bogen. Sådan, du ved, en ting er at læse, en anden ting er at læse, men blyeren, det er sådan næste niveau. Det kan I se, de gør i. Mm. Eller nogen gør i. En helt anden gør i. Ja. Så alle, ja, faktisk alle de bøger, vi reelt skal bruge, de er her. Det er det, jeg har nu, og det er det her semester. Så sådan, det er sådan, den her, det her er vores bog. Vi bruger rigtig meget. Sådan. En ordentlig basse. BNB kalder vi den bare. For børn og bullpup. Og ja, vi har haft den her bog på faktisk det er tredje semester, vi har den. Og jeg tror oprigtigt, at når vi er færdige, så har vi det næsten hele. Jeg husker det som 180 liter vand kommer igennem, altså ud fra arterierne til nyren. Og så vil det bare reagere så bedre. Så der kun kommer de der 2 liter om dagen eller sådan noget. Men det så. Okay, en mobbe også. Ja. Men det er også lidt fedt. Så kan man jo sige, at man har læst dem. Mega fedt. Knaldgodt skoretræk i byen. Den bog, der gør, den har jeg læst. Bare tag den med i byen. Den her tykke moppe der. Bare læst den. Jeg gør det. Det er satme en hård konkurrent, jeg har fundet mig i dig. Og det kommer til at vise, hvor de sejeste steder er. Fordi I havde et lys i loftet. Sådan farvet lys. Lyssteder. Ja. I havde kaffe midt i det hele. Altså, skyggespil. I havde det hele. Ja. Og hvad har vi? Tykke bøger. Hvide lokaler, ja. Dårlig akustik. Nej, men igen, det afspejler jo stedet. Altså sådan, jeg ville jo heller ikke kunne, altså artsfakultetet ville jo heller ikke kunne se sådan her ud, fordi så ville vi jo ikke blive altså inspireret på en eller anden måde. Eller sådan, du ved. I skal stimuleres. Ja, ikke også? Virkelig. Altså, så det er da også, det er også klart. Du er ikke ud, så kan hjælpe. Hvor går I hen? Okay.
Cool. De skal på Midthouse. Vi skal også på Midthouse. Hvad er Midthouse? Det lyder som en medicin mega fed klub. House. Nå. Ja. Det her er jo også et gammelt sted. Og der har vi været medicinhuset i mange, mange år. Unlocked. Hold da op. Sådan. Tiden kommer ind. Wow. Hvor mange semester tog det at komme ind? Det tog mig 2,5 semester. Så det tog det cirka lidt over et år. Men nu har jeg støv på det. Det her, det er jo mobilkurset fredagen. Altså, jeg får virkelig sådan en war flashbacks fra da jeg var her til fredag. Ja. Så igen, når det ikke er fredag, så er det her, man ligesom bare mødes, sidder og laver opgaver med sin næstgruppe. Drikker kaffe. Det er den her bruger jeg også sindssygt meget tid, faktisk. Men det er også okay, det herinde. Og så herinde, der er ikke så meget. Ah, okay. Sådan, det er bare lidt mere. Hvad med det? Hej, hej. Det skulle sgu jo 3 knejde. Hej, så. Hej, så. Det er så min læsegruppe, det her. Og den bruger jeg rigtig meget tid med. Ja, jeg er hvor lækkert. Hvor lækkert. Og I har taget den med? Ja. Ja, det er sådan, så kan man få en lille boks, og så kan man have sine ting i det. Sådan lidt kaffe og fornødenheder. Okay. Mm? Nice. Så, godt til dig da. Ja, det er lækkert. Lækkert. God fornøjelse. Ja. Studiegruppe. Ja, bruger fucking alle mine levende timer med dem. Ja. Altså sådan. Det er bare godt ondt. Men Her var det garderobe, siger jeg bare. Jeg lyder også garderobe. Det er sådan, det er jo snakke. Det er jo fredags bare nogle gange. Andre gange, så er det bare. Men ja. Det er egentlig, der er altså, sindssygt meget. Der er så meget gang i det hus, og det synes jeg er det mest fantastiske. Der er sådan folk, der flyver rundt og hygger og sådan noget der. Altså i forhold til. Ja, der var meget fede lokaler, men der var heller ikke så mange mennesker til at udfylde dem. Her der er lidt en anden vibe. Ja. Der er ret mange mennesker til at udfylde nogle ret små lokaler. Ja. Så sådan, det giver lidt en anden aura. 100%. Ja.